off guard right there. Jeg vidste bare, du er så dum, Langebro. Seriøst, din kæmpe, mega, kolo, enorme bot. Det var ærlig, Langebro, din bot. Du er en bot. Nej, du er en bot, Langebro. Jeg har det, som om det ikke længere er en fejl, Langebro. Det er anden gang, du gør det, og det er den samme lange tekst. Den der aflange kat. Nej, det... Jeg skal lige... Det har aldrig været en fejl. Du er seriøs som en fucking bot, Langebro. Langebro, din bot. Hey! Langebro, din bot. Nej, Langebro, din bot. Hvad med katten i boksen? Nu holder du op, Langebro, din fucking bot. Ej. What the fuck? Langebro! Jeg har ikke noget at sige til Langebro. Du er en fucking bot. Jeg havde dato op, blevet sagt, din bot, Langebro. Du er sådan en bot. Du er sådan en bot. Tjek hendes nye skin også. Ej, du er sådan en bot, Langebro. En liderligt lul. For helvede. Ej, du er sådan en bot, Langebro. Så var jeg bange. På samme måde, som jeg var bange, hver gang nogen nævnte... Bazinga, really, din bot? What is happening? Ej, du er sådan en bot, Langebro. Kan vi helt sikkert? Bot. Du er seriøst en bot, Langebro. Jeg er bare dum i stedet. Undskyld, sorry. Du er en bot. Langebro, er der noget, du gerne vil fortælle os? Fordi... Hvilken den er, som du sagde? Det er ikke noget, jeg vil høre. Langebro. Vi er ikke tunet på den samme kanal og mandag. Er det ham, jeg skal sove sammen med i Japan? Det kommer ikke til at ske. Jamen altså. For helvede. Åh, oh, sorry, min fejl. Du er en bot, Langebro.